Det var en idé, der startede lige hvor vi skulle få spillet musik om fredagen. I kantinen og samlingssalen, og så kørte vi videre på det, så tænkte vi, en radio kunne være mere hygge, tror jeg. Og det kan du pludselig, at vi kunne godt tænke os at lave noget radio, tror jeg. Ja, vi kunne godt tænke os at lave noget radio, så vi tog chancen med det, og så startede vi med det. Så optager vi hjemme hos Mathias med mikrofonen i en kælder. Eller, nej, ikke mere en kælder. Det er stadigvæk hjemme hos mig. Så studiet, hvis vi kalder det, og så kører vi på det. Så har vi et podcast ud for det, og så spiller vi så det. Så det er hyggeligt. Ja, vi har snakket med Esben. Det ligger deroppe nu. Det ligger deroppe nu, så vi skulle gerne ind på hjemmesiden. Det bliver en hyggelig fredag. Der ikke skal være sådan, det er ikke store, bare man sådan tænker, der sker et eller andet om fredagen. Det bliver lidt hyggeligt. Lidt mere god stemning på BG. Sådan lidt mere sådan, jeg tror det fedeste uge er, hvis de folk var sådan, de fredag morgen, det var ved at spise, vi ville tage sådan, ja, nu kommer der musik. Til at starte med, så var det jo også, men nu kører vi meget på, at det skal være folk, der sådan sender ønsker til os. Og så nogle gange kan det være, hvis vi rammer et tema, så vælger vi de fleste af dem. For eksempel, vi havde festtema sidste fredag, der var BG-fest, så vælger vi det. Men jeg tror, at den her fredag kommer til at være den næste, vi laver, og også de næste igen kommer til at primært. Det kommer i hvert fald til at være en del flere ønsker, end der har været. Ja, også fordi folk nu begynder at sende ønsker. Til at starte med, så var det lidt mere tilbageholdende. Altså vi har sådan snakket om, at vi skal have noget stil af den kanin igen. Om vi laver sådan selve kaninen, der kommer tilbage, eller om det bliver noget andet. Det ser tilbage. Vi tænker sådan, at vi skal lige finde ud af, hvordan vi skal gøre det, i hvert fald. Ja, det har fungeret meget godt med at have et eller andet, der skete samtidig med musikken spiller. Som vi overvejer, altså, vi sidder sådan lidt og tænker om, hvad vi skal bruge. Men det afhænger meget af situationen, tror jeg. Jeg tror efter sommerferien, der kommer til at ske noget mere til musikken. Jeg ved ikke, om vi når til at gøre noget så meget her inden. Der var mindre end en måned tilbage inden læseferien. Men det kunne man godt, og så kan måske, altså, så har vi nogle idéer, måske lave noget samarbejde med nogle dramahold eller et eller andet. Ja. Men det er ikke helt bestemt endnu. Men vi håber selvfølgelig, at der sker et eller andet efter sommerferien, at vi kan få sat noget.